sker det. Årets fest, hvor I kan få lidt sladder. Brødudsalget kører med succes. Alle morgen mennesker glade er for det, der er fest. Lever byen, alle forhold til revyen. Hold vi kender, gamle venner, der er byen. Lever byen. Mundkontrollen fik rødsmejling. Juletræet i husen, det var dejligt. Julebanko, rygepauser 10. Julebanko vandt en lille kunne han lide. Der er fest, lever byen, alle folk til revyen. Folk vi kender, gamle venner, der er byen, lever byen. Og byens børn, juletræet her i huset, i avisen om en cykelsti, skriveri. Koncern i Mundkonhallen med nissebier og lotteri, som vi ikke kunne lide. Så styreri. Der er fest, lever byen, alle folk til revyen. Hold vi kender, gamle venner, der er byen, lever byen. Stævnstrup er en lille flække i en stor kommune. Her kan man næsten alting, det med gode tilbud bune. Hvis man nu starter ud ved Åge, sådan sidst på dagen, så er den gamle smugro åben, det er lige sagen. Så vi siger Stævnstrup kan selv. Det er et svineheld, at tilbud er en velvælden, det er bare selv. På handicappen kan man svømme, man kan få massage. Hos Anders og hos Stine kan så grillen give en masse. Den blå har altid dagens tilbud inden for buketter. Og automesteren sit præg på bilen gerne sætter. Så vi siger Stævnstrup kan selv. Det er et svineheld, at tilbud er en velvælden, det er bare selv. En smugro mere toner frem, der smager man på vinen. Specielle sjætteorker, spørger dunken og pingvinen. Men tag der ingen for begagen, hvis man vil være sikker. For ellers kan det hende, at dunken lidt parate ligger. Så vi siger Stævnstrup kan selv. Det er et svineheld, at tilbud er en velvælden, det er bare selv. I Brugsen er der gode tilbud i hver eneste uge. Men ofte så har Brugsen ikke det, som man skal bruge. Hvis man er til cafémad, kan man være ganske heldig. At Mogens har i hallen lavet mad, det er da vældig. Så vi siger Stævnstrup kan selv. Det er et svineheld, at tilbud er en velvælden, det er bare selv. Hos Tina om i Fune, håret bliver onduleret. Og Måland pakker bilen til en fest, skal han levere. Lis købmand sørger for, at ferielejligheden trimmes. Den frie købmand kører til grænsen, henter en bestilling. Så vi siger Stævnstrup kan selv. Det er et svineheld, at tilbud er en velvælden, det er bare selv. På Jumbo er der stadig møbler, der skal kontrolleres. Og overfor hos SCA bliver fragtet fabrikeret. Skøn vi er mest til gas i byen, Søren Skorstens fejre skal tilse
han taget lapper, og tømmermester Preben er utrolig god til trapper. Og mangler man en skilling, sparer kassen hjælper gerne, med lån til en af hvert, så man kan blive så moderne. Så vi siger Stenstrup kan selv. Det er et svineheld, at tilbud er en helvede, det er bare selv. Er mand til fest og farver, Jonna kan levere maden. Det kan flatbrug, croisser, som Mogens op i hallen. Og brødudsalget kan man få leveret brød og kager. Stavnærvej har netop fået nye festlokaler. Så vi siger Stenstrup kan selv. Det er et svineheld, at tilbud er en helvede, det er bare selv. På Koldstrupladsen AK har sig fået installeret Jan Bojas søn af Karjove-bilen der parkerer. Vi slutter turen ud på Bakkelyer-rideskolen. Skønt det med krik og tit er svart, vi nyder aftensolen. Så vi siger Stenstrup kan selv. Det er et svineheld, at tilbud er en helvede, det er bare selv. Så vi siger Stenstrup kan selv. Det er et svineheld, at tilbud er en helvede, det er bare selv. Ja, det er ved med trange tider for os røver. Enten skal man stå på hovedet under hjemme hen, eller så skal vi ud og fryse. Jeg kan huske, da vi var til Johnny Logan-koncert oppe i Hallen. Der stod vi ude i sådan en strive telt ved siden af lukningsrum. Og folk, de blev syge. Om det var fordi, de frøs, eller det var på grund af stanken, det ved jeg ikke. Men jeg frøs noget, men der var jo også fyldt godt op med frostvæsker. Så skal du lige godt høre. Jeg var jo til julebanko oppe i hallen. Ja. Standarden, det er jo 24 spil. Gæt, hvor lang tid det tog? 3 timer. 3 timer. Og det var kun fordi, der blev dømt rygepause. Hele tiden. Det fandt mig ikke andet lige kom i gang, så rygepause. Jeg siger ikke, hvem der sagde noget. Nej, det gør jeg ikke. Ja. Men det tog jo ret svært et kvarter, før folk de var tilbage igen. Og når jeg så kom tilbage, så roste der, hakket og spyttede og spruttede de jo værre, men du ved ikke, høre noget. Hør bare. Ja, jeg ved ikke, hvad det ligner. Og dem, der var tilbage, der ikke røg, de sagde jo nærmest småsov. Men heldigvis så var Emil jo der vågen, så han løb med hele buljen. Så den tager vi derfra. Hvad gennembrød den sorte jord, det var vist i nogen en smiley rød og stor. Men munden den var ikke sej, den vendte den forkerte vej, og lignede ikke solen. Det var på Munkholmskolen, den lige ved siden af Kaj. Var det en sløjt lokalet, hvor der normalt er fred og ro, men over noget vi klage, var det mund over jorden. Måske er det fordi der her er støj for ørerne især. Måske er der maskiner, som bare står og sviner, det ved vi ikke her. Måske er det i klassen, at luften er en smule hot. Måske er der en masse, der ikke er så godt. Mon der er farligt blot at være for skolebørn og deres lærer. Hvad siger myndigheder? De gør en rigtig sveder til Munkholmskolen her.
går vi blot og venter på Munkholmskolens næste træk. Vi håber på, man henter en smiley gul og fræk. Men når det sker, vi alle ved, man ikke hører det. Vort lands tv-stationer er kun til sensationer, hvor røde hører til. Nej, ikke op i brusen, nej, det er bare et reklameskilt. Nej, jeg var lige ude og stille teltet op. Du kan bare kigge ned. Anden om. Kom ind. Ja, dag. Og velkommen til min beskedne lagerhal. Jo, tak skal du have. Nu har jeg hørt så meget om det her Mårlandpark. Ja, kun godt vel. Ja, så vil jeg så lige ved selvsyn konstatere, hvad det er for en bæks, du har, inden jeg skal lege til min næste fest. Ja, men det kan jeg godt fortælle dig. Vi kan klare det hele. Alt til festen. Du kan få et telt. Det er jo rart, hvis der skulle komme en by lige og have tag over hovedet. Vi kan lægge gulv i teltet, hvis det er sådan, at det skal være så lidt mere. Du kan få bord og stole naturligvis, og ja, har varme oven, hvis du ikke har damer nok med. Det skal ikke være noget problem. Jo, det lyder da meget fint, men sig mig. Hvorfor roder det altså så meget ude foran? Roder, altså. Vi er initiativrige. Ja, men det mener jeg mig selv, og så min bror er så platter en gang imellem. Og når der sker noget, så kan du let komme til at rode dem. Men har du ikke hørt om den koncert med Johnny Logan oppe i Munkholm måske? Ja, det var jo Mårlandpark sammen med Lars op fra Handicapcenteret. Jo. Vi har forresten også en kæmpe grill, du kan lege. Ja, og hoppeborg til børnene. Jo. Ja, jeg har godt nok ikke nogen børn selv, men det arbejder vi på, Susanne. Ja, men der er jo altid en lille knægt i os altså. Jo, men det lyder da meget fint. Jeg tænker på, har du noget specielt udstyr, hvis du nu for eksempel skal holde fest sådan omkring juletid? Ja, specielt udstyr, det er lige i Mårlandpark. Så har jeg sådan en stor puslig en. En julemand. Ja, jeg har flere størrelser jo. Den store, den er sådan 6-8 meter i højden. Rager op over taget. Det har jeg prøvet at opstille. Så vil jeg altså ikke anbefale af børn i nærheden af, for de bliver bange for den. Nej, så har jeg også en mindre en. Jeg er julemand. Ja, jeg har prøvet at opstille foran mit hus hele december måned. Så lige til der var nogle herværksfolk, der lige synes, den skulle skydes ned med æbleskiver. Den kan du godt lege. Ja, så bliver det helt sikkert ikke kæmpen, jeg skal have til min julefest. Men jeg tænker på, hvad med musik? Er det noget, du kan levere? Som sagt, alt til fest. Musikken er ingen problem. Så stiller vi lige en jukebox op, så er musikken på plads. Det lyder som om, du skal have en rigtig fest. Men så skal du have en af mine slåsejsmaskiner. Jeg kan godt sige dig, slåsejs sådan i flere farver der. Men vodka, det sætter gang i hver fest. Det kan jeg godt fortælle dig. Du skal bare lige være lige lidt forsigtig. Fordi jeg kan stadigvæk huske, der var en gang, hvor der var en slåsejsmaskine, der væltede på lastbilen. Jeg stod hele eftermiddagen og spulede, da jeg kunne ikke komme ned. Fødderne, de har jo i det der klistrede stans. Men så har jeg godt nok hørt noget om, at man begynder at blande rødvin og vodka. Det kan da godt være, at jeg skulle prøve det. Det klister nok ikke så meget. Jo, det lyder da meget fint. Ja, så du kan jo nok godt forstå, det er ligesom Mårlandpark, der holder gang i tingene her i Stevsum. Tænkte jeg, der var en gang til revyen, der løb de jo tør. Fischerman, altså. Og Mårlandpark med sådan en lille lager og drikkevarer, så kunne jeg jo lige træde hjælpende til. Det skal du vide, det er der for dig. Jo, det lyder så fint, det der. Så tror jeg faktisk, at jeg gerne vil stille borde, telte og stole. Ja. Lidt fast gulv, og måske en kæmpe grill, så vi kan varme damerne på der til jul. Og en slåsejsmaskine. Ja, i øjeblik. Ja, den er ledig. Jeg skulle lige se, fordi det var ikke sikkert, at de skulle have en revy. Den er ledig. Ved du hvad? Det er jo en stor ordre. Jeg smider en popcornmaskine over i handel.
Kan du ikke se det? Tak for ordren. Ja, selv tak. Det er sgu skønt at tjene penge. Tænk, hvis en stjerne man kunne få med som gæst. Til handicappen lidt mønt. Det kunne være så skønt. Vi laver et gilde, som sjældent er set, så alle bliver glade og husker, det er sket. Med vagtmænd på deres plads og p-vagter, der gav den gas. Med Lars i habitten, han sagde goddag til 700 mennesker, det var en vigtig sag. På scenen en aldrende mand, må stadig synge han kan. Men 80'ernes Grand Prix stjerne var klar, bedårede kvinder, jo han var aftenens star. Johnny Logan giver en koncert, så er der fest i Munkholmhallen, og dykker Lars var aftenens vært. Men disse piger i alle aldre, med farvet slår sig i midtervis. Det skaber i kassen og giver sammenhold en ren succes, ja heldigvis. Festen blev skudt i gang med fløjter, trommer og klang, og små nissepiger der hoppede omkring og solgte lidt lodder og samlede glas og ting. Til fest med by og med land, og her drikkes andet end vand. Når spriten går ind, går forstanden jo ud, på grund af en dans fik en mand en blodrød tud. Lotteriet gik lidt i lort, da nummer blev offentliggjort. For hvem der har vundet, det kender vi ej, da tjekning af nummer, det endte i ståhej. Men Lars, det var årets fest, bliver husket som en af de bedst. Til næste år finder du der en gæst, og laver et gilde og giver os årets fest. Så er der fest i Munkholmhallen, og Johnny Logan giver en koncert. Så er der fest i Munkholmhallen, og dykker Lars var aftenens vært. Med disse piger i alle aldre, med farvet slår sig i midtervis. Det skriver i kassen og giver sammenhold en ren succes, ja heldigvis. Ja, det skriver i kassen og giver sammenhold en ren succes, ja heldigvis.
og ryger igen, gør du? Jo, det er dejligt. Man tænker så godt, når man ryger også. Og sig mig så lige, hvad tænker du altid på? Jamen det er fordi, jeg har fået til opgave at skaffe sådan et sikkert og stabilt tørrestativ. Sikkert og stabil? Ja. Så ved jeg lige, hvem du skal op til. Så skal du op til Orla, han har alligevel leveret til hele byen. Nej, du er ikke. Det er Orla, så et skide dyr, og det er det, man ikke koste en krone. Og hvorfor må du så ikke det? Hvem skal bruge det? Ja, det skal Vorland da. Han skal have noget, han kan tørre hans telt på, jo. Ja. Men nu er det jo ikke noget nyt, at han skal tørre telte. Nej. Hvordan er det, han plejer at gøre? Nej, det gør han nede i klubhuset. Det er klubhuset. Jeg tror ikke, at han er mere med klubhuset at gøre. Det er jeg sgu ikke noget om. Det er sgu da bare ikke god. Teltene ud over det hele i de her store lokaler, og så fuldt på varmeapparatet. Så er de ikke tørt i løbet af ingen tid. Det koster ikke. Ja. Det er gode idéer, det er sgu ikke. Så passer det alligevel, hvad de siger herude i byen. Hvad siger de? Han er byens matador. Ja. Jeg har altså ikke noget sladder om byens borgere, eller hvad? Jo, har du hørt den om proppen? Og proppen, hvem er du i proppen her? Men det skulle da ham og Ole, der er medlem af Borgerforeningens bestyrelse. Jo. Arbejder i kommunen og aktiv i Borgerforeningen. Han er en flittig mand. Ja, men ikke nok med det. Han hjælper også til nede i Alliancen. Han slår græs ned på stadion. Ja. Hvad er så for noget sladder, du kan om? Nu var det sidste sommer, da han havde været næsten og græs. Der fik han sådan en trykken i maven. Og så var han jo nødt til at gå ind i klubhuset for at, du ved, for at rette sin nødtoft. Ja, det kan jeg se på, men det skal han have lov til. Hvad så? Ja, så var der bare det problem, at samtidig med at han gik ind, så kom der en anden fra Alliancen forbi. Jo. Og lukkede og låste døren. Satan, den dør, den kan jo ikke åbnes indenfra. Han gjorde proppen så. Ja, se, nu var det jo gode dyr, de var røgne. Gode råd var dyr. Og proppen, han holdt jo hovedet koldt. Så han fandt jo mobiler samtidig med, you know. Og så ringede han rundt til alle dem, han kendte i byen. Jeg vil ikke ringe til alle sammen, det bør da ikke være så svært. Jo, det var det jo sådan set, fordi det er jo ikke alle, der har nøgler dernede til. Men til sidst, der lykkedes det. Jeg er sikker på, at næste gang proppen han skal skige, så tager han hjem til Sara. Har nu så hørt, at nu bedømmer Lars virkelig til at leve op til sit navn? Nej. Jo. Hvad da? Han har købt en ubåd på auktion ude i Aarhus. En ubåd? Ja. En fin Volvo stationcar. Ja, det var sgu da ikke nogen, der skulle have fortalt Lars, vel, at det var en ubåd. Nej, det kunne du have ret i. Men ved du hvad, sådan en Volvo stationcar, det er jo heller ikke en ubåd. Nej. Men Lars, han synes du alligevel, den skulle på en jomfru-sejlads nede ved Speedway-banen. Ja, der har der ellers været vand nok til sejlads på det seneste. Ja. Det fandt Lars så også ud af, dengang han havde gravet sig fast i græsset. Og måtte have Kenneth til at komme og trække ham fri. Jeg tror, at Lars han nøjes med at dykke op i centret for eftertid. Ja, det tror jeg sgu også. Ja, det tror jeg.
alt det der lige mig. Har du det som jeg? Er du dus med himlens fugle og skovens vilde træ? Kan mærke alle hjerter, der banker her og der. Kan du smile til en skovmus og vinke til en ørn, så har du fundet nye ting for voksne og for børn. En hundlort, en snotklud, en halvfort gemmer jeg. En blishø, en regnvor, de elsker nemlig dig. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde træer, så har du fundet ud af noget, der er meget værd. En snapsflask, en frugt, en halvfort gemmer jeg. En hundvalg, en pingris, de elsker nemlig dig. Er du dus med himlens fugle og skovens dyr især, så har du fundet ud af noget, der gør livet allermest værd. Grøntæt ved skoven ser man manden, han kigger skøj i grøftekanten. Han bukker sig ganske tit og samler det skidt. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde træer? Kan mærke alle hjerter, der banker her og der. Kan du smile til et dås, når du er ude at gå, så er det nok for dig, du kigger stregkoden derpå. Et rådyr, en gebuk, en lindfond, gemmer jeg. Og pludselig, de hører os hjemmefra et barnebror her. Er du dus med himlens fugle og skovens dyr især, så har du fundet ud af det, der gør livet allermest værd. Den grønne skov, Fladbro vi kender, der fik jeg rigtig mange venner. Hvem har vel en bedre ven? Jeg spørger igen. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde træer? Kan du mærke alle hjerter, der banker her og der? Kan du stige til en quiz, når du er ude, så har du fundet ud af det. En løber, en vandrer, en halvfort glemmer jeg. En vildmågen, tandbaker, nogle andre jeg min mig. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde træer? Og Ansvar. Det var han. Hvor er han? Han er væk længe. Jeg kan ikke forstå, hvor han er. Det er sgu da dejligt. Gamle mand. Ja, du har sgu da selv giftet sig med mig. Slot. Det er sgu da dejligt endelig at være på ferie nede ved købmand Iversen. Og så helt alene, uden Hyacinth. Ja, Rose, hun er taget med Ole til Gran Canaria. Men hvor har du været hele formiddagen?
Jeg var såmænd bare lige op og sondere de nye grunde der, du ved. Deroppe ved skoven, sondere terrænet. Har du været ude og gå? Nej. Hvad fanden mener du med det? Nu har jeg da været ude og gå. Og ved du hvad jeg så? Jeg så et hus med et ordentligt jern. Jeg kunne godt bruge sådan. God gang jern. Hold nu kæft, kvinder, og så lad mig tale færdig. Det jeg ville sige, det var, at jeg så et hus med et ordentligt jernstativ. Det lignede faktisk sådan et gyngestativ. Ja, men det er jo Tage og Monas hus. Han er godt nok murer, og nu arbejder han nede på pappen. Er han murer? Ja, så er det sgu da mærkeligt, at man bygger den ikke i træ. Ja, det er fandme da godt dækker i pap. Nej, det må man da sige. Nå, mødte du andre? Ja, jeg løb over ham der, du ved, der var med sidste år. Ham, der havde fiskeretten. Nå, bliver Johan. Ja, han var skide super. Nu har han købt båd. Men hvor fanden er vandet hen? Så gad du da ikke at snakke med en sure mand. Nej. Hvor gik du så hen? Så gik jeg ned hen ved stenbruget. Stenbrudet. Ja. Ja, der hvor AK-bedækningen de holder til. Ja, det hedder jo godt nok AK-bedækning. Jeg er skide ligeglad med, hvad det hedder. For de har masser af sten og granit i alle farver og alle afskygninger. Og ved du, hvem jeg løber over? Nej. Ejeren Poul. Og som Poul han siger, jeg kan det hele. Ingen opgaver er for store, ingen er for små. I ringer blot. Ham kunne jeg nu godt bruge sådan. Du kan fandme godt lukke af for de der Frederikshavn og rødspætter. Altså, den opgave, den er for stor selv for AK. Jamen, Anslov, nu er det jo kun os to. Vi er jo helt alene. Glem det. Jeg har ferie. Nå, hvad mødte du så ellers? Så kom jeg forbi et sted, hvor der holdt sådan en fineste lastbil udenfor. Med påskriften Morland Park. Og han var ved at læse. Så jeg tilbød at give en hånd med. Tilbød du hjælp til det? Morland Park. Og da vi var færdige, så skulle vi ind og smage over hans saftevand. Nej, og saftevand, og det passer da ikke. Ej, men nu har jeg taget en lille prøve med her. Fordi det er jo ikke kun saftevand, der er i. Nå, hvad kan det så ende med, når der er mere end saft? Det er en ski. Men dengang vi nu har smagt på det her saftevand, det er den bedste barberer, jeg har fået i år. Men da vi så har smagt på det her saftevand, så skulle jeg ud og se hele hans lager. Hold kæft, et roe. Så jeg tilbød hjælp til at rydde op. Tilbød du hjælp til at rydde op? Ja. Nå, hvornår skal det så blive, farmor? Det skulle faktisk være i dag. Ja, men hvorfor tilbød du hjælp? Jamen det er jo så fordi, det er så skide smart, at nu har Brian tilbudt, at næste år, når vi kommer på ferie, så kan vi bruge gratis nede ved ham. Det var smart. Ja. Det var smart, men skal det lige være i dag? Ja, det skal den netop blive i dag. Så hvis du nu smutter ned og begynder med oprydningen, så går jeg lige en tur ned til Svend og Lone ned i suppen. Hvad skal du der? Ja, jeg skal ned og se. Jeg har hørt, at han har en Ford Granada. Og den kunne jeg godt tænke mig at købe. Eller en af de andre, han har. Du skal i kabinen. Nå, nej, man må fandme heller ingenting. Men ved du så, hvad vi kan? Så kunne vi jo til, så deler vi bare en øl. Ja, det kunne I. Ja. Og hvis du er snart færdig med det der pjat, det er noget slask, så du må godt tage det med hjem. Men hvis du nu er færdig, så kan det jo være, når du er færdig med at rydde op dernede, og så skynder dig hjem. Ja, hvad skal vi så? Så kunne det jo være, at vi to vi skulle lege pingviner. Pingviner? Hvad er det for noget? Ja, jeg pinger, og du viner.
Tilbage til de gode gamle dage, dengang klubberne fik chancen for at blive til alliancen. Dengang fodbold var det bedste, efter kampen kunne man feste, da der kun var entusiasme sammen, holdjæs og det basker. Og en kæmpe, kæmpe gave, når der klubsange blev lavet, da vi sang af fulde lunger. Det hele runger! Vi have sporten tilbage til de gode gamle dage, dengang IF Alliancen var en klub, der havde chancen for at være med i toppen, altså ude i håndboldsporten, da der lød en evig kalde, først fra stadion, så for hallen. Da vi alle aldre samlede lige fra mikro til de gamle, da det ikke mange uden penge vil hjælpe længe. Vi vil have sporten tilbage til de gode gamle dage, bare fra den gang, hvor alle mødte op i Munkholmhallen, for at kigge, for at hygge, med det gode, med de stykke, for at drikke sig en bajer, for at se en enkelt sejr. Når sæsonen så var omme, man mindst sandt kunne komme til et mægtigt charter party, som var uartigt. Have sporten tilbage til de gode gamle dage, hvor vi hentede aftensmaden fredag aften op i hallen, eller blev der til buffeten, sporten var vist i til ved. Her var der familiehygge, sammen kunne man stadig rykke. Sport og mad reduceret, der vil nemlig kun serveret et par dage eller 3. Hvad sker der dog? Vi vil have sporten tilbage til de gode gamle dage, dengang alle kunne få chancen, hvis de kom i alliancen. Vi have sporten tilbage til de gode gamle dage, hvor vi ofte fik en sejr og til sidst en kølig bajer. Giv os sporten tilbage, ligesom i de gode gamle dage. Alle sammen jo ved, det trænger vi til. Ikke sandt, Stævnstrup? Pause! Det er du ret i. Pause! om at komme og introducere ballet på Stævnstrup by. Ja. Så kan I nok regne ud, at knæene er i orden. Ja. Nu laver I jo ellers mange rigtig spændende ting. Ja, jeg har jo for eksempel hørt, at I danser line dance lige her midt i forsamlingshuset.
Men nu er det jo ikke alle, der synes, at cowboystøvler er lige glædelige. Nej, og helt ærligt, er det ikke også lige simpelt nok? Nej, nu trænger I til noget kultur. Og her er det så, at jeg kommer ind i billedet. Ikke fordi jeg egentlig har tid til det, nej. Jeg har nok at se til. Som I jo sikkert alle sammen ved, har vi jo fået et lille nyt barnebarn sidste år i år 2006. Ja, eller var det i år 2007? Ja. Det er altså ikke nemt at holde styr på. Nej. Til gengæld bliver det en pige den her gang. Ja. Så må vi jo håbe, at hun gider at danse lidt med farmor, når hun bliver ældre. Ja. Vi har jo også fået en ny svigerdatter. Ja. Først en kineser, og så en franskmand. Ja, det er faktisk lidt noget rod. Men det der med franskmand, det passer jo altså Henri temmelig godt. Ja. Han er jo ikke kommet ret meget videre. Nej. Så nu har vi to rigtig søde piger, Mary og Marie. Ja, jeg har prøvet at lokke dem til at danse med mig. Men ved I, hvad de siger? Ved I, hvad de siger? De siger, kære svigermamma, du kan da nok forstå, at pilates og så ballet går ikke så godt i spænd sammen. Ja, jeg har faktisk prøvet det der pilates en gang. Ja, men det må jeg så sige, det er sgu for kedeligt. Nej, der skal noget mere action til, og det må man jo sige, at ballet er. Der kommer man virkelig ud i hjørnerne af ens krop, så man virkelig føler, at man lever. Ja. Gud, hvor får du det fra? Ja, for at I nu ikke skal tro, at ballet kun kan danses til gamle støvede melodier, så har jeg faktisk skrevet en sang. Ja, eller prøvet på at skrive en sang, som jeg så kan danse til. Det er på en melodi til Henris yndlingsgruppe, Nick og Gay. Nå, undskyld, Jay. Ja. Ja. Er de klar, unge mand? Jeg har musik i blodet, og jeg hører det tydeligt. Jeg har håret tilbage, jeg er mere i nød. Jo, ja. Jeg gør det godt. Jeg har folk omkring mig, som jeg har penge på mit kort. Jeg ikke lægger jeg stadiet over. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, jeg sover, for det kunne være en drøm. Så jeg hiver mig i armen igen. Min krop er så vild, at nogen burde tage den. Natten er ung, og dansen er smuk. Jeg har alle mine venner, og beatet er hot. Ved I, hvad de siger til mig? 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 De siger, Baby, lad os gøre det for dig. Lad os gøre det for dig. boing, boing, lille. Og det bliver bedre og bedre og bedre og bedre. Boing, boing. Så fantastisk. Kan ikke gøre det mere. Vend dig ryggen til mig. Folket gør mig lykkelig. Boing, boing. Har du hørt, der er krybskytter ude på Stavnærvej? Krybskytter? Ja. Hvad fanden er det for noget røvl, og hvor er det henne? Det er ude ved ham Brian. Ja, ham der er gift med hende, der er med i revyen der. Og hvad er der så galt derude? Jamen, der er kommet krybskytter nu. Det er helt vildt. Brian, han har nemlig set, at der gik nogle dyr rundt ude på marken. Jeg plejer dyr, der ikke at gå på marken. Jo, men det her, det var jo altså nogle krondyr, ikke? De gik og spiste og trådte afgrøderne ned. Ja.
Så måtte han jo have fat i ham, der havde i aften derude. Og hvad skete der så? Ja, men hans bøs, der var ikke stor nok til at få dem nedlagt. Nej, så fik de fat i nogle andre jæger. Så blev de nedlagt. Og så var der jo en, der havde hørt de her høje brag fra skuddene. Og hvem var så det, der hørte de der høje brag? Ja, hvem tror du, det var Erling? Ja, så nysgerrig, han skal jo følge med i alting. Og hvad gjorde Erling så? Ja, så skyndte han så ned til Lars og tog, der er krybskytter ude på marken. Der er krybskytter. Så sagde Lars, jeg kan ikke passe. Men sidenhen der har man nu set Erling, han sådan går vagt med hunden ned i skovbrynet for at sikre sig, at de her stakkels dyr, de ikke kommer ind på marken og bliver skudt ned. Det kunne jo tænkes, at ham der Erling der, han har oprettet sin egen afdeling af dyrenes beskyttelse. Det kunne være. Hej, dreng, er der plads? Ja. Ja, jamen, så kan jeg sgu da bare gå. Ja, Så tak. kan du da bare ryge videre. Ja, tak. Ja. Ja. Hej, Morten. Hej. Har du set, at den der grønne majtaske ude i dykkercenter, den er væk? Hvor fanden det? Nogen, der har stået pip der så længe, der skal jo snart høstes igen. Hvad er det egentlig? Jamen, det er da krejs. Jo. Altså, jeg er jo ikke helt sikker, men altså, enten så tror jeg, at Gammel Estrup, de har hentet den, fordi den har en affektionsværdi. Eller også, så er den blevet så. Sådan. Kæft. Hvem vil give penge for det gamle lort? Var han fuld af korn, eller hvad? Det er jo så spørgsmålet. Bop. Ja, han har jo aldrig været skide hurtig. Nej, jeg har hørt. Så nu skal I ikke stå der og røve mere. Nu skal der danses lejdans. Nej, ikke nu igen. Jo, og I skal være med. Og I er så friske. Ja. Hvad vil I lidt her? Altså nu viser jeg det en gang, og så er I bare med. I skal nemt være på, ikke? Jo. Og måske er det en tørklæde. Ja. Det kunne I godt. Her i forsamlingshuset kan man få inspiration. Hver torsdag er der line-dans, det er rigtig god motion. 10-20 kvinder og en enkelt mand, ja måske to. Det er der på hvert hold, så bare kom i gang, værsgo. Og instruktøren Palle hunser rundt med alle mand. Til siden hopper klap, han kæmper alt hvad han nu kan. Og Britt, hans kone, hjælper, hun er god at kigge på, hvis man nu skulle gå i stå. Peg tilbage, virk nu lidt viril. Gør nu som jeg siger, husk at komme med et smil. Til siden bag, nu viser I et stil. Til venstre og så dreje rundt, vi trænger til et hvil. Men vi skal videre, sammen er jo ikke slut endnu. Så vi tager lige en omgang til, det synes jeg at vi skulle. Til siden bag, og så til højre gå. Så vi en sommerfest kan få. I efteråret dansede vi havde det så sjovt. Og lavede man en fejl, så var det slet ikke flaut. Og der blev arrangeret julefrokost, en fest. Og mor og ægtefæller inviterer dig som gæst. Så efter sild og snaps, så danse til et hit. Og Marianne skiftede sko, så det var noget skidt. For midt på gulvet faldt hun, ryggen tog det værste slag. Jo, det var julefrokostdag. Tilbage, hør nu lidt lidt. Kom nu som jeg siger, husk at komme med et smil. Til siden bag, nu viser I et stil. Til venstre og så dreje rundt, vi trænger til et hvil. Men jeg kan se, at det kan være meget mere end så vi tager lige en omgang til, det synes jeg at vi skulle. Til siden bag, og så til højre gå. Så vi en sommerfest kan få.
Hvor er min cigaret? Jeg ved ikke, jeg kan ikke lige finde ud af de cigaretter efterhånden. De skodder. Du skal tage en af den grønne, de smager bedst. Det er med læbestift på, så. Så er det min. Okay. Ja. Har du hørt? Nej, hvad har jeg hørt? Oste. Han har endelig fået solgt sin. Det var sgu da også på tide, du. Den var der efterhånden godt lavet, den grund. Den var vel så nærmest på gamle Ole-niveau. Ja, det var sgu lige før, der var rodet skimmel på. Nå, men så var konen vel glad, kunne jeg tænke mig. Ja. Altså, lige indtil nytårsaften. Hvad skete der nytårsaften? Jo, fordi der kom Oste jo hjem. Ja. Helt ædru var han vist ikke. Ja, og så annoncerede han, at han havde købt et kolonihavehus med tilhørende grund. Og hvad sagde konen så til det? Ja, hvad fanden bror? Hun blev da stiktosset. Hun tvang Oste til at gå tiggergang for at få handlen til at gå tilbage. Lykkes det så? Ja, gudskelov da. Så vidste man godt nok ikke, hvad der er sket der. Men nu har jeg altså hørt noget. Men du må ikke sige det, for der er ikke nogen, der må vide det, vel? Nej, så vidste det. Jeg har hørt, at hun har meldt Oste ind i foreningen Anonyme Grundentusiaster. Ja, du ved godt lidt ligesom. Sådan lidt ligesom. Ja. Hav. Så er de står her og venter. Ja. Jeg synes godt nok, de er lang tid til at komme på den aften der. Det er det altså. Ja, der kommer det der. Ja, goddag. Sæt nu ned i gang. Ja, så tror jeg, vi er ved at være klar til at starte igen efter pausen med den her stiftende generalforsamling i. Ja, jeg vil altså gerne lige sige noget. Ja, Plejer man ikke til en generalforsamling at få en øl eller en vand? nu har vi jo ikke fået kontingentet ind endnu, så jeg tror, det kan vi ikke klare. Jamen, prøv lige at vente lidt. Jeg kender en nede i baren. Jensen! Så er det 2 fad. Det ser godt ud. Ja, hvis du er heldig, får du betalingen senere. Men lad være med at forvente det. Som jeg var ved at sige, så tror jeg, vi er ved at klar til at starte igen her med den her stiftende generalforsamling i Stevnstrup Cityforeningen. Og det er jo en fornøjelse at se, hvor mange der er mødt op her i AK Arena. Ja, tidligere kendt som Munkholmhallen. Men vi har jo ikke ligesom i lange år sparekassen til at putte 1,5 million i kulturhuset. Så er vi godt i gang. Nej, på ja. Er du skønt? Vi skulle jo... Jeg synes måske ikke, jeg lige skulle nævne, hvem vi er her i aften, for det er meget imponerende. Vi er jo repræsentanter fra Fladbro Kro, Holmegård Smugkro, Handicapcenteret og Fysioterapeuten har jeg set, Skolecenteret, Den Blå sidder her, Stevnstrup Auto, Dunken og Pingvinen Smugkro, Rødudsalget har repræsenteret Rosen, Barkely og Rideskolen, AK Billetten, ja, Kai Ove og søn, det bitte vandværk. Og Vorland Park har jeg også set her. Ja, og Købmandens Feriecenter var jeg lige igen. Tørnbo Møbler, OP Trading og Skorstensfejren og SCA og Preben Rasmussen og Jonne og Rustina og Sparekassen og Mifune og Lepité og Junge og Mogens Hof for Hallen, ikke at få glemt. Og Renometag og ja, så den frie købmand jo med de 2 ugenlige ture til grænsen. Det er en imponerende samling af erhvervsdrivende, vi efterhånden er her i Stevnstrup. Jeg synes roligt, at sige, at vi kan det hele selv. Men her efter pausen,
hvilke aktiviteter I kunne tænke jer, vores forening skulle arbejde med. Er der nogen, der har nogle forslag? Poul? Jeg mener helt klart, at det er på tide, vi her i Stevndrup får et citytorv, kombineret med en rampla. Ja, en rampla. Ja, ligesom i Barcelona. Eller inde på Østervold. Fordi det er jo noget, alle de kender. Vi skal have et landstrøg og et butikstorv. Jeg sætter vores by på landkortet. Ja. Til gavn for butikkerne her i byen. Et citytorv, hvor de gamle oppe fra Rynkeby og Gammelby kan komme ned og sælge deres pattirører og deres hjemmestrik. Et sted, hvor man om sommeren kan arrangere koncerter og underholdning. Og når jeg tænker på underholdning, så er jeg helt sikker på, at Morland helt sikkert vil være med. Ja, har du sådan tænkt på, hvor det sådan skal gå fra og til? Ja, det skal da helt sikkert være vores hovedstrøg, som går op fra Brusen og ned ad Stationsvej, ned til den nye grund nede ved Koldstrup, som jeg har tænkt at indrette som citytorv. Jeg synes, det lyder måske lige voldsomt ambitiøst nok. Det er ikke ufatteligt dyrt. Ja, men nu er det jo igen, vi snakker vel ikke økonomi, men visioner og ønsker. Jo. Og hvor meget det vil gavne mig. Jeg er hele byen. Jeg har allerede regnet lidt på det. Og jeg er helt sikker på, at jeg kan gøre det betydeligt billigere end inde på Østervold med helt de samme materialer. De samme materialer, er det nu klogt? Det skal jo tænke på alle de lastbiler, der kører her i byen. Hvornår kan det så være klar? Ja, hvis vi nu begynder her i foråret, så kan det måske være færdigt omkring sommeren. Sommer? Til sommer? Ja, 2012. Ja, Det vil jeg med at sige på togen til sådan nogle rampaller der. Når man kommer ned forbi min butik. Hvorfor det skal jeg så med til betalingstid? Hør nu her. Hvis vi to vi skal have den her forening til at fungere, så må alle være med til at trække læses. Ja. Men så kan du bare flytte forretningen ned på den nye citytorv. Jeg er helt sikker på, at jeg kan finde en meget billig grund til dig dernede, hvor du kan indrette din nye butik. Nej tak. Min butik, den ligger godt mod den ligger. Den kan ikke holde til at flytte. Ja. Men så er vi jo kommet dertil, nu ved I ikke, hvad der går glip af. For der bliver både parkeringshus til lastbiler og campingvogne. Jeg ved lige nøjagtigt, hvordan det hele det skal laves. Med elevator og hele policiater. Fordi det skal være ligesom op ved Henrik Jørgensen op Blomsterparken. Og der er jeg nemlig blevet projektleder. Og så skal du jo lige huske på, at p-vagterne, de kommer jo altså også her omkring ude i byen. Det kan du bare spørge Finn og nogle af Myrehøj om. De har parkeret campingvognen nu på græsrabatten op ved ungdomsboligerne. Og det skulle de aldrig have gjort. De fik en bøde. Men jeg har da et andet forslag, som selv du vil synes om. Måske. Jeg synes simpelthen, det er for dårligt, at vi ikke har julebelysning her i byen. Prøv at se vores flotte flagfront. Det skaber sgu da stemning. Det skal vi også have ved juletid. Så nu har jeg været ude undersøge alle hullerne. Ja, du skal ikke se at gå ind, for det er kun i fortoget. Til flagstængerne. Så vi kan sagtens bruge de huller til at sætte juletræer i med belysning på. Og jeg er helt sikker på, at vi kan få Jørgen Sind til at montere. For han har alligevel ikke andet at lave. Dem kan jeg godt levere. Ja. Juletræerne. Og når der snakker om så mange, så kan I få dem til en god pris. I kan få 50%. Ja, ikke skal vi sgu også have, at I får dem til halv pris. Det bestemmer du selv.
en større brød op, end vi sådan kan. Ja, du ved jo, hvad jeg mener. Ja. Jeg synes, vi skal tænke lidt på vores økonomi. Jeg vil egentlig godt være med til at betale det her butikstog. Jeg synes, det lyder vældig spændende. Men da jeg jo kun har åbent 2 dage om ugen, så ville det da måske være rimeligt, hvis jeg betaler sådan 2/7 måske. Ja, så er det, vi går i stå igen. Det er også alle de forbandede uens åbningstider, vi har her i byen. Mogens oppe i hallen, han har lavet op til kun at have åbent en gang imellem. Men til gengæld, når han så endelig har åbent, så laver han sgu også kun mad en gang imellem. Ja, men kan det hjælpe, hvis nu den der stenovn, du har bestilt, hvis jeg nu lover den færdig? Ja, julen 2012. Men så må du også vise lidt mere velvilje. Ja. Poul, har du flere forslag, eller kan vi gå videre? Jeg har et. Ja. Fordi hvis vi skal have den her markedsføring til at fungere, så har jeg tænkt mig, at vi indlægger små reklamespots i vores lokale revy, for den kan vi nemlig ikke sappe væk fra. Ja, det blå. Ja, det har sådan godt et syssels med, Ja, det har du nok. med et slogan til din butik. Og nu skal I så høre, hvad jeg kommer frem til. Jeg ved, gå ned til den blå. Der kan de få en buket om ugen. Det holder fugt i fuglen. Nej! Det synes jeg ikke. Jeg har også et forslag til bageren. Jo. Jeg kan godt få sådan et skilt lavet, det hængende ud på butikken. Jeg tror, at alle sikkert laver lys på. Der skal stå. Vi slår ikke større bager op, end vi kan bolle. Så er jeg til en rygepause. Ja. Så har vi lige en smøg mere nu. Ja, det er sgu lige. Under emhætten. Jo, der nu er en general på samme humør. Ja, det var måske. Nå, sig det går sgu over stokkesten. Ja, det var godt nok. Det ene flotte hus, det skyder op efter det andet. Alle vegne over byen. Over hele byen. Ja. Ja, og ved Brugsen. Altså, der bliver sgu da ikke bygget nogen hus ved Brugsen. Nej, men enhver kan da se, at de har haft gang i både gravemaskiner og jomfruer. Hvad mener du? Har du ikke set? De der pæle, de har gravet ned. Der må de have haft gang i en gravemaskine. De pæle, de står jo næsten ude midt i parkeringspladsen. Så nu er der ikke plads til bilerne mere. Forleden er der jo ved at køre røven af en, fordi den holdt så langt bagud. Ja, det er sgu rigtigt. Der er ikke engang plads til en lille bitte Fiat Punto. Nej. Men hvad er det for nogle jomfruer, du snakker om? Dem har jeg sgu ikke. Nej, men har du ikke set derhen med aviser og glascontaineren? Ja, der er jomfruer henne. Nej, men de har da brugt en jomfru. En brolækker jomfru. Prøv at se alle de der fine sten og fliser, der ligger der. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, det tror jeg, vi har haft gang i. Det andet var noget lidt sjovere. Nå, men når nu de er i gang med at lægge alle de der fine sten, og jeg ved ikke hvad, kunne de så ikke lige lave sådan en lille bænk og et lille læskur der om på siden af muren? Jo, deroppe af gavlen. Ja. Jo, det var en god idé. For den gavl, den bliver jo flittigt brugt som optankningsplads. Ja, skål! Christian han var ude bagved i det små lokal. Så Inger var alene og sad og talte op, da pludselig på P-pladsen en bil den gjorde stop. Ham manden der i bilen, han rullede ruden ned og stak et skydevåben ud, vi ved ej hvad det hed. Han sigtede og han skød mod både urværk og mod glas. Så Inger tænkte, jøsses da, hvad sker der, er det gas? Men det sagde boom, boom, på sparekassen.
Hun var helt uforberedt. Hun råbte på Jens Christian, for han skulle have besked. Så tog hun en beslutning, kastede sig bag planten ned. Og det sagde boom, boom, hos barekassens mur. Jens Christian vågnede op, nu var det slut med middagslur. Ja, det sagde boom, boom, og ruderne den af. Da der blev skudt mod banken, en grim og sag. I vores lille by, der kan der ske de store ting. Ja, politiet kom og snuste rigtig rundt omkring. En mand med skydevåben, det kan jo ikke gå. Vi håber vores landsbyhygge altid må bestå. For det sagde boom, boom, hos barekassens mur. Jens Christian vågnede op, nu var det slut med middagslur. Ja, det sagde boom, boom, og ruderne den dag. Da der blev skudt mod banken, en grim og sag. Hos barekassens mur. Jens Christian vågnede op, nu var det slut med middagslur. Ja, det sagde boom, boom, og ruderne den dag. Da der blev skudt mod banken, en grim og sag. Vidste I det, var? Nej. Til gengæld, så vil jeg sige en ting. Hvad så der? Jeg synes, det er godt, at den gamle smedje i landsbyen, den endelig er blevet solgt, så der kan komme noget liv i hus. Det er sgu også godt, den er blevet solgt. Ja. Men det er ikke sikkert, der kommer liv i huset. For jeg har hørt, at den måske skal rives ned. Hvorfor skal vi? Ja, det er fordi, der skal være plads til en vej. Du ved godt, sådan der bagfra op på Blomsterparken. Skal man virkelig bruge så meget plads til sådan en lille bitte vej? Ja, for nu går beboerne i området jo og tænker på, at de skal have Stævnstrups første rundkørsel. Så bliver det ligesom i Langå, hva'? Skal vi så også have nogle stenstøtter, eller hvad? Det var da en rigtig god idé. Hvem kunne AK da nok blive? Og så kunne de rigtig stå der og tage hele liv i den gamle bydel af. Så det var en god idé. Ja. Men nu er det over for mig. Nu skal jeg altså tisse. Nu skal vi ud og tisse. Jeg tager lige med. Ja, gør lige. Og så se lov og kom videre og lad være stå i ring. Og jeg er så træt af nyheder med timedagen lang. Det er det samme og det samme, som vi hører gang på gang. Det er nød og krig og ulykker, jeg kan da ikke se. Hvor forbandet siger Buto, skydes midt i mit tv. Skydes midt i mit tv. Og eksperter bliver kaldt frem. I det vigtige vores hjem skal
kan tro sin egen mening eller tro på dem. Og en lille nyhed bliver husker min højeste Kom igen tilbage.